I en dataanalyse er det ofte en god idé at beskrive sine data ud fra deres værdi. For eksempel, hvor meget køber vores 20% bedste kunder for, hvor for sent kommer flyene fra en lufthavn afsted, det er det vi kan se på tabellen her, og på den måde kan vi få et overblik over vores data. Kast et blik på tabellen, og du kan se, at 20% af flyene kommer maksimalt 6 minutter for sent afsted, og 50% af flyene er altså afsted inden for 12 minutter efter planlagt afgang. Omvendt så kan du se helt nede i bunden, at der er altså et enkelt fly, der er 370 minutter forsinket, og det er selvfølgelig lang tid. Lad os prøve at se, hvordan vi laver sådan en tabel som den her. Her ser du et datasæt over et antal fly, der er lettet fra en dansk lufthavn. Vi kan se, hvad det er for et fly, hvor det skulle flyve hen, hvornår det var planlagt at tage afsted, hvornår det kom afsted, og om det var forsinket, og i givet fald, hvor meget målt i minutter. Og jeg skal lige skynde mig at sige, at du finder datasættet under videoen. Der er et link, der kan du hente dataene frem, og så følge med. Man kan jo selvfølgelig beregne gennemsnit og alt muligt andet på den her departure delay, men en god måde at få et overblik over den på, det er ved at stille en percentiltabel op, som kan fortælle de 10%, der kom mest rettidigt afsted, hvor meget var de forsinkede, de 50%, der kom mest rettidigt afsted, hvor meget var de forsinkede, osv. Vi skal lige have styr på 2 ord, inden vi går i gang, og det er fraktiler og percentiler. Og det skal vi have, fordi jeg taler om percentiler, og det er også det, du typisk vil arbejde med, mens Excel taler om fraktiler. Og det er altså sådan, at en percentil er også en fraktil, men en fraktil er ikke nødvendigvis en percentil. Percentiler, du kan næsten høre, det ligger i ordet, det er der, hvor vi arbejder i procentsatser. Hvad er de øverste 10% af vores kunder? Hvad er de 20 dårligste procent af vores produkter? Er det rigtigt, at 20% af vores kunder belaster kundecentret 80% af den belastning, der ligger på det, osv.? Det er percentiler. Fraktiler er et lidt bredere begreb. Her kan vi også arbejde med brøkdele, altså den øverste tredjedel, den nederste tredjedel, eller hvad du nu har lyst til. Og da for eksempel 10% er en tiendedel, og 20% jo en femtedel, så er en percentil altså også en fraktil. Excel taler om fraktiler, men meget ofte i daglig brug, så er det altså percentiler, vi bruger, fordi det er 10, 20, 30% osv. Ikke mere teori, vi skal i gang med at lave selve tabellen. Og hvis jeg vil arbejde i percentiler, så kan jeg starte med her at skrive 0% og 10%. Og så tager jeg de her to, markerer dem op og trækker en lille grøn herover. Læg mærke til lige ved siden af min cursor, der står 20, 30, 40, 60, 60, 80, 90 og 100. Sådan der, så får jeg min tal op at stå. Så har jeg min forspalte til min fraktiltabel. Og jeg gør lige det, jeg starter ved 10%. Jeg skal nok lave den der op om et øjeblik, men den her, der giver lidt mere mening lige at starte med. Jeg skriver fraktil, og her kan vi se, at Excel arbejder altså med fraktiler. Der er ikke noget, der hedder percentiler, og det gør heller ikke noget. Der er to, der er den, der hedder medtag, og der er den, der hedder udlade. Hvis jeg brugte udlade, så kunne den ikke lave 0, og den kunne ikke lave 100, og der er en lille forskel mere, men gør det, at for alle praktiske formål skyld, at du bruger medtag. Den anden, den er for fejnsmækkere, og giver 99,9% det samme resultat som den her. Godt. Den siger til mig, fraktil medtag, oplys mig en matrix, du vil have dine data fra, jeg vil gerne have dem fra kolonne F, vi kan se, de står her, og så spørger den mig så efter, hvad er det for en fraktil, jeg gerne vil have? Jamen det er den her 10%. Den trykker jeg på, og trykker jeg retur, og sværere er det ikke. Så har vi den her. Den her, den fortæller mig, at 10% af min fly kommer afsted senest 3 minutter efter afgang. Og den her, den kan jeg bare tage og kopiere ned. Jeg stiller mig her dobbeltklikker, og så kopierer den ned. Jeg tager lige og kører det der decimal væk, det er der ikke brug for her. Og det den fortæller mig nu, det er, at 20% af min fly kommer afsted inden for 6 minutter fra planlagt afgang. Kan vi se hernede, 50% af min fly kommer afsted inden for 12 minutter. Og så er der altså en enkelt en hernede i bunden, og det er 100% fortæller mig, at det her det er den største forsinkelse, jeg har. Det er 370 minutter, og det er jo altså 6 timer og 10 minutter eller sådan noget. Jeg kan også lave den her, jeg tager lige den her op og trækker en tak op, tager fat i en lille grønne firkant og trækker opad, mens jeg trykker venstre mus-tast. Og så kan vi se, at 0% fraktil hedder minus 31, og der er altså faktisk et par fly, der kommer afsted før tid, og det, der er kommet rigtig tidligt afsted, det kommer afsted 31 minutter før planlagt tid. Men her har jeg altså min
percentiltabel, eller fraktiltabel, om du vil. Det er det jo også. Og så kan du smukkesere den med en masse formatering og hvad du ellers vil. Men sværere er det faktisk ikke at lave den.